Velkommen til ugens anden udsendelse her fra TVM Lolland Falster. Og vi starter med at vise hele reportagen fra Nykøbing Torv i fredags, hvor det blev indviet. Vi skal blandt andet høre borgmester John Brædder holde hele sin tale. Vi skal se stumpshow, ildshow og selvfølgelig slutte af med det store festfyrværkeri. Og derefter skal vi til Nakskov. Vi skal endnu en gang med til Sydhavsøernes store koncert. Og denne gang skal vi møde James Brown, som jo har lokale rødder. Og vi slutter af med nostalgihjørnet. Vi skal til Maribo og kigge tilbage til 2016, hvor hendes majestæt, dronning Margrethe, gæstede byen i forbindelse med 600-året for domkirken. Rigtig god fornøjelse. God aften og rigtig hjertelig velkommen. Han er ikke klædt ud, men han er her alligevel. Vi vil gerne byde velkommen til John Brædder. Ja, det kan jeg jo godt se, det er for dårligt. Det er jo ikke nemt at kende alle her i aften. Men velkommen til. Og velkommen til en dag, som har været i mødeset af rigtig mange igennem rigtig mange år, kan jeg vel godt sige. Ved flere lejligheder har der været holdt taler her på torvet, hvor man år efter år har sagt, nu kommer der et nyt torv. Nu er det så kommet, i hvert fald en stor del af det. Som vi alle sammen kan se, så mangler der stadigvæk vores bjørn nede i hjørnet. Jeg kan berolige dem, som må tænke, hvor blev den nu af? Den kommer tilbage. Så selvom det er tusmørke, så synes jeg faktisk, at det vi i hvert fald kan se indtil nu, det er, som de vil sige på godt jysk, ikke helt ring. Og lige om lidt, så kommer der forhåbentlig også et juletræ, og den resterende del kommer på plads, inklusive træerne. Det er nu 1. november. Dagene, de er blevet kortere.
Man kan også mærke, at temperaturen i den grad daler. Efteråret, ja, det er for alvor i gang. Og efteråret, det er jo lige med hygge. Men bare ikke lige i dag på torvet. I dag, der er der nemlig uhygge. Og det handler jo alt sammen om, at det er Allehelgens dag. Måske var nogle børn ude på slik eller ballade allerede i går ved Halloween, som vi jo også fejrer her på torvet i dag. Der er lagt op til rigtig meget uhygge. Man kan blandt andet få lov til at fodre et spøgelse. Det tror jeg godt nok aldrig, jeg har prøvet. Men det er der altså mulighed for. Man kan også kaste med kranier. Og så kan man smage på uhyggelige retter fra restauranterne her på torvet, hvis man er så tør. Men udover Halloween, ja, så skal vi også indvie vores nye torv her i Nykøbing. Det er fantastisk at opleve resultatet, synes jeg, og alt det arbejde, der er gjort for at skabe et nyt centrum i Nykøbing. Der var jo godt nok lige her for i sommer, der havde vi faktisk fået indrettet med nogle blomsterkummer og så videre. Og der var så også nogen, der sagde, jamen det er da så hyggeligt. Hvorfor skal vi egentlig have et nyt torv? Jamen det skal vi jo, fordi at torvet er centrum for det, der sker i handelsbyen Nykøbing. Og også fordi, at når blomsterkummerne kom væk, så måtte alle også konstatere, at der var slid på torvet. Fliserne var knækket. Det trængte til en ordentlig overhældning. Torvet er lavet efter ønsker fra borgerne, idéer fra borgerne, og nogen siger, jamen, hvorfor hælder det nu lidt her? Jamen, det gør det blandt andet, fordi at da borgerne har været inde over at kigge, jamen, så kom arkitekterne også og passe tingene til. Og jeg kan bruge lige dem, der tænker, hvordan kommer det vand nu væk, der kommer til at stå hernede? Det kommer væk. Der var faktisk 600 forskellige forslag til, hvordan torvet og den fremtidige handelsby Nykøbing skulle se ud. Så det her, det er borgernes, det er vores torv. Der var masser af borgermøder og bykontorer, som ligger herovre, som vi egentlig også tænker at udvikle yderligere i fremtiden, således så, at der vil man kunne træffe kommunale medarbejdere, og er der noget, som man tænker, hvad er nu det for noget, så vil man også kunne gå ind i vores bykontor og spørge af. Og hvem ved, måske er borgmesteren også til stede, hvis der er nogen, der har ris eller ros. Jeg ved, at nogen har spurgt, hvorfor er træderne på det gamle torv fjernet? Det skyldes ganske enkelt, at under træerne, der var beton, og hvis vi havde gravet op rundt om træerne for at lægge de her fantastiske brosten, så var der sket det, ja, i løbet af et par år, så var træerne ganske enkelt gået ud. Derfor valgte vi, at der bliver plantet nye træer. Så der kommer altså træer på torvet igen, og det er inden for meget kort tid. Og niveauforskellene på pladsen, ja, de er selvfølgelig også, som jeg nævnte, udløst bekymring for tilgængeligheden. Men det har altså været et stort ønske for borgerne, og jeg ved også, at Handicaprådet har været inde over. Selvfølgelig, når man har brosten, så vil der være nogle høje hæle, der kommer i klemme ind imellem. Men det må damerne se, om ikke de kan leve med, således så vi alligevel kan færdes her. Jeg synes i hvert fald størrelsen og også den måde, stenene er lagt på, faktisk godt kan bruges af os alle sammen. Et torv i en by som Nykøbing, ja, det er noget særligt. Det er kulturhistorie, og det er også byhistorie. Museum Lolland Falster, som har været med under hele byggeriet, ja, de kan helt sikkert bekræfte, at denne plads igennem tiden har dannet rammen om mange menneskers liv og oplevelser. I også kunne se ind imellem, at folketidene har afbilledet tidlige tiders torv, hvor der jo var masser af parkering her på torvet. Det er der så ikke længere. Det har der heller ikke været i et stykke tid. Men torvet har altid været centrum for byen. Og med den sidste opgradering, så er jeg sikker på, at det vil det blive endnu mere i fremtiden.
Der er været mange spændende fund, som er gjort i forbindelse med gravearbejde. Det sidste, jamen det er en bageovn herover ved Bjørnebrønden, formentlig fra 1500-tallet. Og hvad jeg kan forstå, så har det givet anledning til, at man kunne få varmen. Det også givet anledning til, at der kunne man altså også i gammel tid finde på at sidde og drikke nogle bajere. Jeg vil gerne sige en stor tak til Museum Lolland Falster for det gode samarbejde, som vi har haft med museet igennem hele processen. Det er altid en udfordring, når man skal grave ind midt i en by. Der kommer altid ting til syne, men museet har været velvillige og samarbejdsvillige igennem hele processen. Nu har vi fået en helt særlig plads, og jeg håber, at både borgere, især borgere, men selvfølgelig også turister, vil bruge torvet, nyde det og skabe nye historier omkring torvet. Og det er ikke slut endnu. De kommende par år, der vil der ske masser i området omkring torvet. Inden jul, ja, så står Bjørnebrønden færdig, og bjørnen, ja, den kommer tilbage. Og i 2020, der tager vi hul på arbejde med Langgade og Færgestrædet, så byen vil blive koblet endnu bedre sammen. Men jeg kan i hvert fald berolige de handlende omkring torvet, at vi kommer ikke til, bortset fra en lille smule herover til foråret, at røre selve torvet. Jeg ved, at I savner noget handel, men som jeg siger, det skal være slemt, før det bliver godt. Og det bliver godt. Her til sidst vil jeg gerne understrege, at et projekt som dette, det lykkes ikke uden et stærkt samarbejde mellem mange parter. Derfor vil jeg gerne sende en stor tak til alle de borgere, som har bidraget med input. Uden jer, så var det ikke blevet borgernes torv. En stor tak til styregruppen bag projektet, og ikke mindst tak til byens butikker og erhvervsliv for at bakke op om at arbejde med det nye torv. Til restauratørerne her på torvet, som har haft udsigt til en byggeplads i mange måneder, skal der lyde en stor tak for tålmodigheden, og for jeres store opbakning også til dagens Halloween-arrangement. En særlig tak til André og Anita for vores nykøbing, både for samarbejdet om torvet, men også om dagens arrangement. Og endelig så lykkes et byggeri som dette jo kun med dygtige arkitekter og ikke mindst de allervigtigste, nemlig håndværkerne. Tusind tak til JJV Arkitekter, for at levere oplægget til et torv, der peger ind i fremtiden. Også en meget stor tak til entreprenører, lokale entreprenører, Troels Jørgensen, der har stået for anlægsarbejder, og til Friis Andersen for at sørge for byggeledelsen. Og ikke mindst en stor tak til Raskel for at sikre elektriciteten, og til Vyrts brolægning. Altså tænk sig engang at ligge på sin grædende knæ og lægge over 6.000 brosten. Det synes jeg er super godt og sejt godt. Det er et håndværk i sig selv. Der findes ikke så mange, der kan. Det er en uddannelse, som man faktisk kan tage. Og jeg synes, tak til jer, fordi jeg synes, de ligger rigtig, rigtig godt. Til sidst vil jeg godt sige, at teltet det er stadigvæk åbent. Og restauratørerne, ja, de er klar med en masse uhyggelig mad. Og Så har der i nogle måneder været larm fra byggeriet, og vi skal nu også lige om lidt til noget, der giver lyd fra sig. I kan nemlig glæde jer til at opleve stomp her på torvet, og det skal nok sætte gang i vores nye torv. Hermed til lykke til os alle sammen for dette fantastiske projekt. Det har været længe undervejs, nu er det endelig lykkedes. Glæder jeg til at følge de sidste arbejder frem til jul. Om lidt kommer juletræet op, og så har vi et torv, som vi kan være stolte af som borgere i Guldborgsund. Hermed erklærer jeg Nykøbing Falster torv for åben. Tak for ordet. Mm-hmm.
alle sammen har det godt. Sådan. Det har vi også. Vi hedder Hampengut. Vi vil rigtig gerne spille nogle forskellige stompnummer på jer på vores mærkelige instrumenter. Det første nummer, det er taget fra en gyserfilm med nogle mænd, der render rundt i New York, nu når det er Halloween, og støvsuger forskellige spøgelser op i deres mærkelige støvsuger, som de har på ryg. Hvis I gætter, hvad det er for en film, vi har taget det her nummer fra, så må I gerne klappe og synge med. Okay, og hvis I kan hjælpe os med at klappe i takt, så bliver vi også meget bedre til at spille. Jeg tæller på. Er I klar? Okay, så er der to børn, der er klar. Vi prøver igen. Er I klar? Tak for hjælpen alle sammen. Bogstaveligt, vel, min ven, vel? Nej, vi vil gå... Ja, skal I bare se her. Ved du, hvad det bedste er? Ja. Så kan vi... Skal I se her. Det her, det er et par nummer taget fra børnenes univers. Thank you.
Tæller ned fra 10. Fly. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Thank you.
damer og herrer, nu skal vi til noget, som med garanti giver en rigtig dejlig, varm stemning herinde. Og vi får masser at synge med på. Det kan I være 110% sikre på. Og ved I hvad? For at han kan stå her i dag, så er han fløjet fra Los Angeles, blev hentet ind i lufthavnen i København og kørt direkte herned i Lillelund for at kunne spille for jer her i dag. Og ved I hvem det er? Han hedder Lasse. Når han laver musik, så hedder han Pillefinger. Mine damer og herrer, James Brown! Yeah! Hvordan har I det derude? Nu ser I godt ud, mand! Huh. Går sådan her. Nu vil alle sammen synge med på det her. Vi siger, kom og giv mig alle dine penge. Kom og giv mig alle dine penge. Kom og giv mig alle dine penge. Så jeg har råd til en fire piger, jeg vil have. Der fik jeg lige mig en ung knald, der var det tag. Stil ligesom taxa mig. Lang tid for der var noget der ville skrej. Samlede jeg flasker og tog dage i streg. For at kalde med skibene de to mine penge. Så hvordan skulle jeg nogensinde få en kvinde? Nej, nej, jeg er det virkelig ikke. Så jeg flyttede hjemmefra og åbnede en butik. Kom og køb noget karmeskinke. Karmeslængel, brug de klinke. Hør piller, hvor de siger klinke, klinke. Tjek, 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 tjek. Kom og giv mig alle dine penge. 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 Så jeg har råd til voksen. Lad mig høre jer, vi siger Bonero. Bonero. Giv mig, giv mig, giv mig, giv mig. Høj nu, vi siger Bonero. Bonero. Jeg vil have et fedt køn, ligesom vi har. Bonero. Bonero. Giv mig, giv mig, giv mig, giv mig, giv mig, giv mig. Bonero. Hvis vi falder, falder, falder. Hold
to my girl. Jeg elsker når du viser mig din tegn, girl. Og når du viser mig du er din egen, girl. Mig og min herre er robotter. Vi kommer flyvende ligesom Harry Potter. Når vi spotter en flotte kropper, der hopper hopper. Og se hun kravler rundt på gængen uden sugekopper. Jeg har en jack og moves danser ligesom Osher. For hun er så fin, hun kunne gå med brosher. Mig og de andre tosser står og bander booty op, som vi var Kevin Costner også. Giv en karuseltur og drejer klubben rundt. Og alle folk kan se en fra Pantofte til Genlund. Fem retters menu, det ser det en ordentlig bøk. Og jeg kan se, hvor godt det sidder på en af fra, når hun trykker. Hvem er de stil? Hvem må se en honeymail? En honeymail! Den er helt stille! Er det samme? Til at give en kæmpe, kæmpe stor hånd til Radio Sydhavnsøerne for at pakke sådan et dejligt event her. Der sker alt for lidt ting af sådan noget her på Lolland. Er det ikke rigtigt? De lukkede meget på rock. De prøvede ind i Knuttenborg Safari Park endda. Men det kan være svært, så derfor er det så vigtigt, at når også nogle events her sker, at folk kommer og støtter op om det. Det er jeg rigtig, rigtig glad for personligt. Det skal I huske at blive ved med. Der er mennesker her, der fylder en masse, masse arbejde i det. Så apropos arbejde, så vil jeg også godt lige sige, at jeg har verdens bedste arbejde. Fordi, eller arbejde, det ved jeg sgu ikke. Drikker I mens I på arbejde, jeg tager i hvert fald lige to øl her. Skål derude! Udover det, det er, at når jeg ikke laver James Brown, så er jeg jo også sangskriver og producer. Og er så heldig, at jeg får lov til at være med til at skrive en masse andre sange og producere. Lave musik til en masse andre artister, der er rundt omkring i Danmark, og også i udlandet for den sags skyld. Og så kom jeg til at tænke på her den anden dag. Hvorfor laver vi ikke en lille hyldest til nogle af de sange, eller nogle af de artister, jeg arbejder sammen med faktisk. Jeg har taget nogle sange med, som jeg har skrevet til nogle forskellige artister. Og den første, det er Justin Bieber. Nej, det er det ikke. Vi kommer her. Først kommer her. Rul ind. Kender I den? Det var fandme hurtigt, hvis der var en musikquiz, så er det bare... Jeg ved ikke helt om I... Er I stadig friske, eller hvad? Okay. Nakskov. Går sådan her. Vi kunne blive kærester. Så kom Johnson forbi mit studie. Top Gun havde været forbi mit studie. Så Johnson, han siger... Pillefinger. Du bliver nødt til at lave et hit til mig, så sagde jeg, ved ikke, hvordan man laver et hit. Det kommer an på, at folk kan synge med på det. Er I klar? Gå sådan her. Sig. Sig hvad? Selvfølgelig vil jeg tænke, baby. Tag mig god tid, jeg skynder mig sgu ind, baby. Johnson? Så kom Ville Smidt forbi mit studie og sagde, pillefinger, vi har brug for noget til radioen. Så sagde jeg, det kan vi da godt. Jeg sagde, du gør det godt, Nasgaard. Du gør det godt, du gør det, gør det, gør det, gør det, gør det godt, du gør det godt, du gør det godt, du gør det, gør det, gør det, gør det, gør det godt, du gør det godt. Udenfor, når du bruger, jeg kan ikke se dig. Du gør det godt. Indenfor, når jeg vågner, vil jeg ligge med dig. Du gør det godt. Skal vi ikke skrive tidligt? Du er vildig. Men er du her, når jeg vågner? Du gør det godt, Du gør det godt. Man kan ikke stole på en bi, man lille wow.
Så kom Top Gun forbi mit studie og sagde, pillefinger, jeg skal have endnu en hit, så sagde jeg, hey P, hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er ikke på klubben hver eneste dag, pillefinger sagde, skål på en pige, never. Hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er ind på klubben hver eneste dag, pillefinger sagde, jeg kan ikke stole på en pige. Jeg ruller ind på klubben. Jeg ruller ind på klubben. Jeg ruller ind på klubben. Jeg ruller, jeg ruller, jeg ruller, jeg ruller, jeg ruller der. Så kom far og far forbi mit studie og sagde, pillefinger, du skal også give mig et pizza, sagde jeg, far og far, hvad mener du? Ja, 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 ja. Så kom der en lille knæk forbi, som er højere end mig. Jeg kalder ham min bror fra en anden mor. Det er en fyr, der hedder Kid. Kender I Kid? Vi lavede den her. Få de hænder op, få de hænder op. Foran bagved, få de hænder op. Nakskov, nakskov, få de hænder op. Hvad skal der ske, hvad skal der ske, hvad skal der ske? Pillefinger, du skal ikke lave flere hits til mig, for jeg har rigeligt af dem i forvejen. Så sagde jeg, hvad hvis vi skulle have en sang, der var handlet om Drexas liv, så bliver det ikke en hit. Det går sådan her. Vi kunne tage fri. Vi har fri. Vi kunne tage til Paris. Eller Nakskov. Forbi mit studie, vil lave et nummer med mig. Kender I Skins her? Han sagde, at lave sådan en sang, der handler om at rejse langt væk. Så sagde jeg, hvor skal vi rejse hen? Lalandia, så sagde han. Til at vi kunne tage til Malibu. Nu skal vi hen, nu skal vi hen, nu skal vi hen. Det var dejligt. Tak fordi I kunne alle de sange. Det har altså været pissepinligt for mig. Faktisk så lavede jeg en sjov ting sammen med Kato og Spectres. Det går cirka sådan her. Jeg så rammer din bum bum. Så lad os bare få. Se mig komme flyvende i kødet tøj.
Fuglen flyver rundt om hovedet på mig. Birdie, birdie, nam, nam. Himmel, dronning,
hænder. Tirsdag den 24. maj 2016 gæstede Hendes Majestæt Dronning Margrethe Maribo. Det var i forbindelse med 600-års jubilæet for Maribo Domkirke, og ved samme lejlighed indviede hun pilgrimshuset, som er blevet renoveret og ligger ved siden af domkirken. Gerne have lov til at sige, at vi jo i Refugiet Lolland Falsters bestyrelse er meget stolte over, at vi her kan få lejlighed til at få Hendes Majestæt til at klippe snoren til pilgrimshuset. Og vi har et par tovholdere, som står og holder den her røde snor, og det er arkitekt Kjell Andersen, og så er det bestyrelsesmedlem for Refugiet Lolland Falster Axel Føns Jonsen, som også i hele processen har været tovholdere. Så hvem kunne være mere naturligt, end at I også skulle stå med den røde snor i dag? Jeg vil gerne takke deres majestæt for i dag, den 24. maj 2016, at ville klippe snoren og dermed være med til at åbne det nye pilgrimshus ved Domkirken på 600-års jubilæumsdagen for Maribo Domkirke. Som formand for Refugiet Lolland Falster vil jeg udtrykke håbet og ønsket om, at pilgrimshuset må blive til velsignelse og glæde, og at mange mennesker fra nær og fjern her vil kunne finde et åbent og gæstfrit hus med mulighed for ikke alene en god kop kaffe og lidt at spise,
men også for overnatning, stilhed og fordybelse. Giv dette hus må komme til at stå centralt i udviklingen af Lolland Falster Stifts motto Ex Contemplatione Innovatio. Det behøver jeg oversætte. Fra fordybelse kommer fornyelse, eller ingen fornyelse uden fordybelse. Inden Louise Ulle Skjold, som er pilgrimshusets bestyrer, overrækker deres majestæt Saksen for at klippe snoren, så vil jeg bede vores pilgrimspræst Elisabeth Noxeit om at læse de 7 pilgrimsord. Langsomhed, frihed, enkelhed, bekymringsløshed, stilhed, fællesskab og fordybelse. Skal vi ikke klappe? I 2008 er det lykkedes at få sammensat en bestyrelse, og ved hjælp af en donation på 300.000 kroner fra den netop nedlagte fuglesangfond, dannede vi så en erhvervsdrivende fond. Jeg ved ikke, om deres majestæt kender det færøske ordsprog, som hedder, den fremmedes øjne siger klar. Hun så med andre ord klar, og vi besluttede at formulere en ansøgning til AP Møller og hustru Justine McKinney Møllers Fond, almene formål, om økonomisk hjælp til erhvervelse af ejendommen. Vi står her ved det nye pilgrimshus, hvor hendes majestæt, dronning Margrethe, i øjeblikket er inde. Hvad synes I om sådan et arrangement her i Maribo? Det er meget, meget festligt, og det skal vi være med til. Det er meget dejligt. Ja, og jeg gik hjem og så det på DRK, og der så jeg hele gudstjenesten, og så kunne jeg lige nå herind igen. Så det er festligt. Der var jo mulighed for, at man kunne have fået billetter, hvis man havde været i god tid til selve domkirken. Der har været så meget dårlig annoncering om det her arrangement, så jeg har ikke vidst noget om det. Der er næsten ikke stået noget. Jamen, det er også sådan et halvvejs lukket arrangement, det her. Hun kommer jo igen her den 2. juni, hvor det er mere officielt. Ja, så kommer vi igen. Ja. Det gør jeg også. Det gør jeg også. Det glæder jeg mig til. Ja. Har I ellers fulgt med i de her forskellige festligholdelser af Maribos 600 års jubilæum? Ja, det har vi da. Ja. Nej, endda. Ja. Ja. Hvad for noget skal I deltage i? Vi har gjort så pænt. Ikke? Det er rigtig dejligt. I skal have mange tak. Tak. Jeg har en rød frakke på. Jeg kunne lige hurtigt. Og så.
Og således så vores program ud for denne dag. Husk, du kan nå at gense den her de kommende dage eller på vores YouTube-kanal. Du kan finde mange flere oplysninger om os, blandt andet programoversigten, inde på vores Facebook-side, og du skal bare søge efter TVM eller Multimedieklubben. Vi er tilbage igen onsdag aften kl. 22. Tak for nu og på gensyn.